Det er der blevet tid til en festlig udgave af Syng med og Tip et Hit. Oh, oh, what a kiss, what a kiss. Se blandt andet en veloplagt John Andersen fremføre sit store hit. Oh, oh, what a kiss, what a kiss. When you kiss me, it's so heavenly. Bo Jung, der er gået i sin fars fodspor. Jeg vil altid elske. Er det dejligt? Bertel, guitar-kaj. Hvorfor der flyve, hvor fremme og lykke, til der, hvor peberen går. Og nogle farverige tankelæsere. Ja, men allerførst skal Elise selvfølgelig have bind på. Jamen, det har jeg da allerede, Robert. Ja, for øjnene for helvede. Ja, ja. Der er rig mulighed for at synge med og nyde den gode stemning. I Syng med og Tip et Hit på DK4 på mandag. Programmet præsenteres i samarbejde med Dansk Kørecenter. Lyt til livet, hele livet.